Hej fisk! Så blev det august måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Jeg vil starte med at sige, at det her selvfølgelig er en generel læsning, og ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så sender du en besked til mig ved at trykke ned i hjørnet, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til fisk, sol, måne og ascendant. Og jeg synes, vi skal se at komme i gang, for der sker en masse i dit liv, kære fisk. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er seks bæger. Og seks bæger handler om at få noget overleveret. At få noget hjælp udefra. Og du har brug for hjælp udefra, fordi dit bundkort i den her måned, det er judgment. Og judgment handler om, at der falder dom over en retssag. Det kan være noget papirarbejde, det kan være noget flytning, det kan være en skilsmisse, det kan være børnebidrag, you name it. Men noget, hvor der er juridiske omkostninger involveret. Seks bager kommer altså med hjælp udefra, så med al sandsynlighed, så får du altså hjælp fra en advokat, en sagfører eller en anden professionel, der kan hjælpe dig i den her situation. Du er i dit reflekterende hjørne. Det her, det er The Priestess. Og hun sidder altså helt stille og vejer, hvilken retning hun skal gå. Hun er i sit reflekterende hjørne, så august måned kommer altså til at bestå af meget refleksion over, hvad skal der ske i fremtiden, og hvordan spiller du dine kort bedst muligt med de kort, du har på hånden. Så du og din familie får en sikker fremtid. Så der er mange refleksioner, der er mange tanker omkring, hvor du befinder dig på nuværende tidspunkt, og hvor du gerne vil hen. Det er bestemt ikke. Du sidder i den, og faktisk så sidder hun i en vandpytte eller i vandkanten, og hun holder faktisk hånden oppe og sådan siger, så der bliver ikke sagt en hel masse i august måned. Du er altså i dit stille hjørne, fordi du vejer virkelig, hvordan din fremtid skal være. Når det så er sagt, så har du altså 10 mønter. Og 10 mønter handler om at skrave din gevinst ind. Så du har knoklet særligt meget i juli måned for at komme der, hvor du er ved nu, de 10 mønter. Vi har en fe her, som hæver den her store sække mønter i land, inden den ryger ud over bredden. Så du er bange for at miste den her fortjeneste. Det kan være en arv. Det kan være en økonomisk gevinst, for eksempel i forbindelse med en skilsmisse. Det kan være børnebidrag. Whatever det nu er, hvor du har en økonomisk indvirkning fra en anden part. Det er det, jeg får tydeligst igennem. Og jeg ved godt, det ikke vil gælde alle. Men det er i hvert fald vigtigt at sige den her sag. Når vi har med 10 mønter at gøre, 10 er altid en forandring. Det er en afslutning, og ved hver afslutning, der har vi en ny begyndelse. Så ved, at det hårde arbejde, det er slut nu. Og nu begynder du at kunne skrave alle de her positive ting ind på kontoen, og det trænger du i den grad til. Og der kommer en økonomisk gevinst ud af det. Det næste kort, du har, det er The Hermit. Og The Hermit er gået dybt under vandet. Og hun har hendes dræberfisk her, som lyser havet op for hende. Så,
Og vand, det er følelser, så du er altså virkelig i dit følelsesmæssige hjørne i den her måned, kære fisk. Der foregår rigtig mange refleksioner omkring dit liv og hvilken retning du skal gå, og hvordan du ligesom skal gøre fremadrettet for at komme derhen, hvor du har brug for at være. Og det kræver altså en hel masse soul searching, en hel masse... Du er nødt til at gå ind i dig selv. Du er nødt til at mærke efter. Du er nødt til at, om du er til meditation, eller om du gør yoga, eller om du går i træningscenter, eller hvad end der fungerer for dig, så du kan få styr på dine tanker. Måske du ligger et puslespil. Det korte af det lange, det er, at august måned, det er altså ikke måneden, hvor alting sker for dig. Det er måneden, hvor du trækker dig lidt og er lidt mere reflekterende og overvejende i forhold til andre mennesker, men så sandelig også i forhold til dig selv. Og du tænker meget over, hvordan du skal komme videre. Hvordan du skal komme videre med dit liv. Ved, at der er altså mennesker, der hjælper dig og støtter dig igennem den her proces. Når det så er sagt, så har du The Empress, og The Empress er selvsikker. Hun er smuk, og andre beundrer hende. Så også selvom du sidder som mand ude på den anden side, så er der altså særlige øjne på dig. Hun skinner som en sol, det kan du også se på kortet her. Og folk de knokler for hendes for at plukke alle de her frugter, som hun har været med til at fremstille. Så du er meget produktiv. Du er mennesker står i kø for at være i nærheden af dig, og du er fyldt med lidenskab og power. Og du har altså du har en styrke uden lige i august måned, til trods for at du er går i tænkeboks, og til trods for at du er så meget i dit følelsesmæssige hjørne, så er der altså virkelig øjne på dig, og der er virkelig mennesker, der beundrer dig. Der er en masse glæde, du har fået joy, der er en masse glæde til dig i august måned. Og meget af glæden består altså også i at leve i nuet, og ikke nødvendigvis at sige en hel masse, men bare være og lytte, se, føle og dufte, smage på livets herligheder. For du er, som sagt, tidligere i det reflekterende mode. Du er gået i stillstand af sig selv, feen siger, så der er ikke en hel masse snakken her i august måned. Der er en masse tænken, der er en masse overvejelser omkring, hvad der skal ske her i august måned. Men der kommer altså til at falde... falde noget juridisk på plads, så har du købt en ny bolig, så det, der har været bøvl med i papirarbejdet, det falder altså på plads her i august måned. Det kan være, at som sagt, at du står midt i en skilsmisse, at det kommer til at falde på plads, men der bliver i hvert fald noget juridisk, der endelig bliver afgjort, så du ikke har det og skal møsle med længere. Grace handler om at vide, at du er værdifuld, og vide, at du er betydningsfuld, og at universet ønsker dig det bedste her på jorden. Det næste hjælpekort, du har fået, det er Courage. Så du kommer også til at udvise stor modighed her i august måned, og ved, at du har styrken, du har den indre styrke, der skal til, og du er et fantastisk menneske, men du har også en tendens til at undervurdere dig selv, så husk at vise dig selv noget, husk at fortælle dig selv, hvor værdifuld du er. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg skal lige, inden vi slutter,
fortælle, hvilken krystal jeg har trukket til dig her i august måned. Og du har fået en ametyst. Vis dit sande jeg. Når du lader andre se dit sande jeg, vil du føle dig elsket for den du virkelig er. Apropos grace. Så husk at være god ved dig selv i den her måned, kære fisk. Tag imod den hjælp, som kommer til dig. Der er så mange, der gerne vil hjælpe dig, når tingene går lidt i hårdknude. Papiranliggender, juridiske sager, de kommer også til at falde på plads her i august måned. Og nyd livet. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak, fordi du liker, kommenterer og deler mit opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Jeg går på ferie i uge 33 og 34, så der er jeg ikke til rådighed, men er fuld arbejdsdygtig efterfølgende. Så har du brug for en læsning, så tager du bare fat i mig, så finder vi ud af det. Ellers er der ikke andet at sige tusind tak for denne gang, og vi ses i september. Hej!